Men har du fået nok Jægermeister lige nu? Jeg har fået nok Jægermeister. Hvad? Jeg har ikke fået nok Jægermeister. Vi har fået nok Jægermeister. Jægermeister? DK. DK. Du kan altid finde mig inde på Jægermeister.dk. Jægermeister. Prøv at spørge hende der. Prøv at spørge hende der. Må jeg spørge dig om noget? Nej, hende der. Hende der. Hun kan hjælpe dig. Må jeg spørge dig om noget? Nej, helst ikke. Nej, okay. Må vi spørge dig om noget? Hvad da? Skal jeg tage et billede af dig? Ja. Nej, jeg vil... Nej. Du er ellers god. Må vi spørge dig om noget? Der er simpelthen ikke nogen, der gider snakke med os. Prøv lige hende der. Hun vil snakke med os. Kan vi låne dig 2 sekunder? Må vi spørge dig om noget? Kan vi låne dig 2 sekunder? Nej, 2 sekunder. Må vi spørge dig om noget? Godt. Okay, vi har sådan vi vil lave en forbrugerundersøgelse for Jægermeister. Jægermeister, du ved, den der alkoholiserende drik. Ja. Vi har 3 spørgsmål, vi gerne vil spørge dig om. Okay, først af alt, har du nogensinde drukket Jægermeister? Jeg kan ikke noget til det. Jægermeister, det er den der, den har sådan en grøn flaske. Der står der Jægermeister foran. Nej, den er ikke på. Du kender den ikke? Okay. Kender du den gennem en af dine venner? Nej. Nej. Er det en af dine veninder, der har fortalt dig om Jægermeister? Nej. Heller ikke det? Nej. Okay. Sidste spørgsmål, du har spurgt 2 gange. Kunne du nogensinde finde på at købe en Jægermeister? Ja, det kan jeg godt. Det kunne du godt? Ja. Det hjælper. Det hjælper? Ja, det er i orden. Tak for det.